Nu ryger han ned på den anden side. Han er unge, fattig. Han er fattig. Y si nos vamos, si nos vemos contentos, taca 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 Det der med at ringe, når du nu er rundt om det. Og nu ser det sgu godt ud. Hold da fedt. Det er jo ikke, jeg har noget i. Ja, noget her. Når Lillemor siger det, sker maskuline hageparti. Jeg kan lige vise det engang. Og sådan er det bare for mig, men det er virkelig hårdt for mig. Og jeg må desværre skuffe jer kvinder. Jeg er faktisk lykkelig gift. Jeg har været lykkelig gift i 7 år ud af 22. Det kan jeg jo godt se, det er der ikke er mange, der kan prale af hele jo. Og I ved godt, i ægteskaber, der kan jo være lidt sådan knurren på tråden, ikke rigtigt? Der kan jo godt være sådan lidt ind imellem. Og en af mine gode venner, han kommer til mig, og så siger han så, jeg vil skilles. Jeg vil skilles. Jeg vil simpelthen skilles, fordi min kone, hun har ikke talt til mig i 3 måneder. I 3 måneder har hun ikke talt til mig. Så siger jeg til ham, ved du hvad, det skal du overveje meget nøje. Den slags koner hænger sgu ikke på 3 måneder. Og nu ved jeg ikke, om I ved, hvordan det er, men det er jo rent faktisk, og det kan jeg sige til jer mænd her, det er jo sådan, og det skal I undskylde kvinder, det er jo sådan, at kvinder, de har omkring 75.000 ord, de skal af med i løbet af en dag. Det er mange ord. Det er rigtig mange ord. Og min kone, hun er pædagog, hun kommer hjem en gang imellem, så har hun brugt 80.000 ord. Det er altså meget, det er 80.000 ord. Men jeg har også fundet ud af, at der også er masser af fordele ved det. For ved middagsbordet, der var helt stille. Men om natten, der er begyndt at ske noget.
Så hun begyndte sådan at ligge og snorke. Og det gør kvinder jo ikke normalt, så ligger hun. Og så har jeg fået ud af, så ligger hun sgu og spoler stemmebåndet tilbage til næste dag. Jeg kan høre, at jeg spolede lidt rundt omkring her. Og nu vil jeg sige, at det er sådan, at jeg kommer mange forskellige steder rundt omkring i landet og optræde. Og jeg skal lige høre, her er der nogle fynboer til stede her. Er der nogle enkelte fynboer? Har vi nogle fynboer? Vi har nogle fynboer, ja, det er dejligt. Vi har nogle fynboer, det er virkelig dejligt. Jeg er ude og spille med nogle fynske musikere. De kommer fra Svendborg, og så siger de så til mig, kan du ikke godt spille noget ABBA? Kan du ikke spille noget ABBA? Så siger jeg noget ABBA? Hvad mener sådan noget Money Money, eller SOS, eller Dancing Queen, eller... Men jeg kan da ikke spille noget ABBA. Du står hele tiden med guitar, så spiller du ned, du skal spille ABBA. Og som sagt, her kommer mange forskellige steder rundt i landet for at optræde. Og her forleden var det så nogle kommunalarbejdere i Glostrup, i deres formiddagspause. I ved der fra 9:30 til 2. Og så siger de så til mig, kan du ikke godt lade være at spille alt det gamle noget der? Kan du ikke godt spille noget, de kan synge med på? Kan du ikke godt spille noget med ham, Kim Larsen? Så siger jeg, jo, det kan jeg jo godt. Men jeg har jo gjort det, jeg har taget nogle af Kim Larsens allerbedste sange. Nogle af hans allerbedste tekster. Og dem har jeg oversat til engelsk. Og for at der skulle gå rigtigt for sig, så har jeg gjort det samme med Villy Søvndal. Jeg synes bare, det skulle være i orden, det der. Og Villy Søvndal og jeg, vi siger til Kim Larsen, tag du bare en tur til udlandet, og bare brug vores oversættelser. Så er vi sikre på, at du nok skal få den succes, du aldrig nogensinde fik. Så mine damer og herrer, Kim Larsen. The cops, they came before we expected it in the middle of a night. So me and my baby, we were on that gate in the middle of a night. They threw gas through the windows, so tears were falling in the living rooms. Oh yeah. In the middle of a night. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Jeg ved godt, at han er nuser, men du må godt kigge på mig også. Lidt mere frække øjne, gør den? Lidt mere miau. Miau, miau. Der er ikke meget farligt 10 over dig, det er der altså ikke. Du ved godt, hvad... Så er det opført med sikker for en mand. Du ved godt, hvad de siger om de der nære der, ikke? Hvad? At de har en stor en. Så meget forelsket. Sådan der! Sådan! Meget bedre. Meget bedre. Hej. Hej. Hvad så? Jeg er faktisk ret ung af min alder. Ja. Det er også. Ja, det skal nok. Lidt som det er min indtryk. Undskyld. Fik jeg sagt, at jeg var single? Meget single.
holdt ude først på året, der ingen havde meldt sig som arrangør af sommertræk. Men som sædvanligt er den unge Herberg næsten ikke til at holde sig væk, når der skal arrangeres et træt. Så han påtog sig også styringen af dette træt. Godt hjulpet af Søren, Eden og Velgaard. To sidstnævnte har nu også lidt svært ved at holde sig væk. Tak for det. Kan vi eventuelt få en Johnny pisseklar mand heroppe? Hedder du pisseklar, min skat? Er du pisseklar? Jamen, jeg synes, du er meget hurtig. Du er det, man kalder en rykker og en aflevering. Ja, jeg har den stadig. Ja. Jeg har tænkt mig at tage den med hjem. Nå, du er altså lidt heldig, at du får både pynt og præmieoverrækkelse for de mest nedslidte dækker. Må vi lige se dine sorter engang? Ja, der er altså mere på de sorter, der er det derude. Kan du ikke lige være sød og forklare os? Højt og tydeligt i mikrofonen. Hvorfor de er slidte? Hvorfor de er så slidte, som de er. Det er dem, jeg følges med. Hvad er det, der over med det? De er aktiveret. Du er helt så brillerne, de er dukket. Ej, du får den op i branden. Og her, afgiften her. Den kommer til at gøre for det bedste show her for de sidste 3 dage, eller de sidste 2 dage, jeg bedre. Vi har simpelthen en, som jeg oven i købet har været i klub sammen med. Meget tilfældigt. Der kalder vi ham Flemse, og jeg kan godt fortælle jer med det samme, at det her er ikke en danseklub. Men det svinger sgu meget godt dernede. Flemse har desværre fået karantæne, det er jeg ked af. Han har fået en lille sår på den. Så han må komme tilbage om et halvt år, ikke før. Men for det bedste show kan vi eventuelt få Flemse eller Flemming Hansen op på scenen. Kan du forestille dig, hvad det er, der har været sket? Der er simpelthen noget med nogen, der har stjålet nogle bogstaver. Kan du stave?